pulled pork, spare ribs og fisk. Og det er ret tæt løb faktisk. Og med det samlede pointantal på blot 216,85 point, og det er faktisk ret flot. Har vi på tredjepladsen The Burning Coyote. Der er masser af sprit. Det er ikke godt at se de her drenge. Jeg har lige et billede, ikke? Jeg har så kommer der nogen op og besøger nu. Fordi med 221 point, så var der lige nogen, der var en snært bedre, og derfor fik andenpladsen. Og det er Backyard Super. Så kommer vi til det, vi har ventet på. Danmarksmesteren. Og en førsteplads, æren, der kalder sig Danmarksmester 2014 i grill. Og det er en ret god håndret at have, kan jeg så sige. Vinderen er den her. Vinderen er sablingen. Og så er der en lille ekstra ting om lidt også. Med hele 223,8 point. Matt Chef Barbecue. Og vi skal lige have taget et billede af jer. Og så sender vi 1 og 2 ned bagefter, og lige har taget et billede af jer. I andre må godt lige blive... Nej, ikke 1 og 2. 2 og 3. Undskyld. Så sender vi lige herned, fordi at sådan en vandresabel skal selvfølgelig indvies. Og vandresabler blev i gamle dage, af oliernes tid og så videre, også brugt til andre ting. Fordi at man brugte dem også til at åbne champagneflasker med. Så selvfølgelig skal den indvies, og det gør vi ved, at vi har overdommeren fra Danmarksmesterskaberne i champagnesabling, som også samtidig er ejer af champagnesabling.com, som har doneret den her vandresabel. Hun vil nu lade de 3 på holdet få lov til at sable deres egen sejr champagne. 4, undskyld, det er fordi jeg kan ikke se Peter.
Og så kan I jo så fejre jer med grupperne bagefter. Men jeg rækker den over her til Marianne. Jamen, velkommen. Jeg fik lige den sjove idé, jeg synes ikke, der var nogen vandrepokal, så måtte vi jo gøre noget ved det. Når man sabler champagne, så er det jo rigtig vigtigt, at man tænker på sikkerhed. Og har I gået sammen? Sidste år var det en gammel tredje. Nå, så får I et godt knald heroppe tilbage. Jamen, jeg synes, det kunne være meget sjovt at knalde med vinderholdet, så det havde jeg tænkt mig at gøre. Når man sabler champagne, jeg ved ikke, hvem er teamleder? Det er dig, så er du først. Værsgo. Det du gør først, det er, at du skal holde sådan her i 30 grader, og så skal du finde der, hvor svejsningen er. Og så er det meget sikkert, nu skal vi skal sable sikkert i dag, så vi skal sable med sponsorlæggen. Ja, jeg skal sponsor. Og man starter med at tage alle folien af, det kan I jo egentlig gøre alle sammen, for I skal jo have en tur alle sammen. I må ikke tage stålet af, eller grafen, som det hedder. Den tager vi af sidste øjeblik. Sådan som, altså, I drikker godt nok ikke meget champagne. For se her, der er sådan en, man bare hiver i. Fordi til det hjemme, der skal man lige have åbnet flaskerne på tid. Der er sådan en sort en, vi hiver i. Ja. Nu stiller jeg lige den her op. Genius! Jeg tager lige den her, fordi vi skal lige, så folk kan høre noget. Du tager den med tommelfinger ned i bunden, 30 grader, og så viser vi det, mens publikum kan se det, og så skyder vi den på bagvæggen bagefter. Det, der er vigtigt, det er, at den skal være fuldkommen i vinkel her. Det vil sige, at din arm skal op. Hvis den hænger, så bliver det skævt. Du skal op, så skal du flugte flasken. Det er meget vigtigt, at sablen den flugter fra flasken. Der må ikke være noget luft. Så kører du stille og roligt ned, og så skal du nok lige vente den om, fordi der er lidt klistret der, fordi så kan den godt hænge fast. Ja, der er en på hver side, det er godt nok. Du har den her, så kører du stille og roligt ned og op, som om flasken er lidt længere end det, den er. Du skal ikke slå vildt hårdt. Ja. Du skal ikke slå vildt hårdt, for der skal ikke mere til, end du kan skubbe den af med bunden af en champagneglas. Så det er et spørgsmål om følelser. Og så bagefter, vi sprøjter det jo ikke rundt, ligesom til Formel 1 her. Vi smager det faktisk på dråberne her. Vi smider dem ikke bare rundt. Så jeg tænkte, det var en ny tradition at sætte i gang nu her, når der var 10-årsjubilæum. Kom så. Ja, kom du herhen til mig. Vi skal have så meget afstand som muligt, så den ikke rører tilbage i hovedet på mig. Kom så, Eddie! Kom så! Jeg skal ikke stå der. Pas nu på fingeren, så det ikke flyver af det. Jeg har gjort mange gange derhjemme, eller? Jeg har gjort mange gange derhjemme, eller? Til dem, der ikke kan høre de små jokes, der er herovre, så bliver der sagt, at der normalt ikke bliver sablet af folk, der ikke er over 18. Men imens er Peter lige blevet instrueret, så kan jeg endnu en gang sige tillykke til vinderne. Og I skal ikke gå alt for langt væk, drenge, fordi vi har lidt mere at invitere. Lidt mere. Bare lidt.
Drenge, I kan komme op igen. Ej, en til. Jeg glemmer hele tiden ham. Fjerde. Nej, Tudeprinsessen. Okay. Ja, der ikke kan se. Vi andre, vi kan stå heroppe og se, at de her hænder, de kører mere rundt end sådan en Molinex-mixer eller sådan en rystebusser. Så det er farlige sager.